Jeg siger, at det her, det er... Nej! Hvad siger du, Donte? Nej, det er nu fucking væk. Og hvad laver? Nej, hallo, der kommer nogen heroppe. Ja. Donte! Der kommer nogen herovre. Det er sgu da... Nu er jeg. Jeg vil ikke lige have... Altså folk, der kommer ind i Læg mærke til stemningen. Læg mærke til og Donte. Status er, at Kura han anstrenger sig som egentlig bare sagde den, at han anstrenger sig. Prøv at se. Han prøver at overhale. Men hvad nytter det? Nu kommer der lige en stolpe. Kom så, Kura! Kura! Ej! Hallo? Pis! Jeg gør det efter! Så fik de lige regnet op på kursen. Lidt dårlig kommunikation her. Og status her i kapløbet mellem Tobe og Pølle og Kura og Asser er... Kura og Asser, de anstrenger sig om bare sanden. Men hvad gør det, når Jens Rasmussen sidder her i båden? Så går du lige til, Tobe. Så er det galt en zigzag-tur, de tager, de to. Jeg skifter kameravinkel hele tiden. Så nu er de snart inde i skoven derovre. Og skal vi lige have fat i de andre? Skal vi ikke vinde? Filmer du det der? Ikke lige drej båden. Stemningen den er bare dårligt, den her. Drej lige båden. Og se armbåndet dernede igen. Okay. Det er i rækken. Her. Jens! Værsgo op. Du har badet, vi skal. Kom nu, Jens. Kom nu. Skål! Losklubben.dk, det rykker. Hallo, vi skal lige have de andre med, boys. Hallo, hallo. Pas nu på, I ikke knaller ind i den. Det er Nej, nej, kæmpe... Hallo. Du må lige slappe af heroppe. Der er ikke meget frigang, der er over. For satan! Hold da kæft. Drej nu den båd, mand. Hvad jeg skal gøre? Du filmer jo nu. Sådan, du. Jeg har ikke set en skid. Nå, men så hvorfor skulle du også... Det er der så. Hallo, jeg synes, I klarer det meget godt. Ja, det er godt set, man. Idioter, sagde det. Skål, pause, skål! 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 Ja, jeg har ikke flere af de tomme alle sammen. Awesome! That's awesome! That's awesome! Må jeg få en bajer heroppe? Hvad siger du? Kan jeg få en bajer? Ja, her. Lysende vejr, jeg lover det. Alt snørkende vejr. Og så går du over på Bjarke alligevel. Jamen, Borger med det der borgeri, jeg bakker du? Jeg bakker ikke, jeg bremser. Fik jeg den øl, eller hvad sker der? Nå, det er snart. Jeg kan ikke styre, når du skal løbe, mand. Fejle. Var der ikke dømt drikkepause? Jo, men der er jo nogen af os, der ikke har noget øl, jo. Ikke øl? Jo. Kan vi lige få en forsyning heroppe? Her, vi har her. Mit eget skiv har ikke overskud. Hvad siger Kura? Hvad laver I? Kura, vi skal frem til Tobi, han skal have øl.
Asmussen, jeg vil have en af dig. Der ligger Jeg vil have en af Asmussen. Jeg vil have en af Asmussen.